Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg starter den her video op sådan her i dag, fordi min datter har givet mig en gave, som jeg på ingen måde har forudset. Og min reaktion, den synes jeg, I skal have, den får jeg altså. Fordi det her, jeg kan ikke huske, at hun har spurgt mig om det. Jeg kan ikke huske, at jeg har svaret på det, men jeg har højst sandsynligt siddet og set en film imens, at jeg har svaret på det, og så har jeg bare overhovedet ikke været til stede. Så derfor kommer den her fødselsdagsgave meget bag på mig, som i uhyggeligt. Ja, det er svimlende. Den har jeg ikke forudset. Nul. Niks. Nej, det havde jeg ikke. Så I får lige min reaktion her på den her fantastiske fødselsdagsgave. God fornøjelse, og håber, I kan bære over med det. God fornøjelse. Ja, rul introen. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse på min kanal. Velkommen til. Min datter. Ja, fødselsdag. Jeg har fødselsdag i den måned, der er sommerferie i. Og min datter, hun så anskaffet mig en fødselsdagsgave, og den vil hun enormt meget gerne se mig pakke ud. Og jeg tænker, jeg vil for evigt gøre det, fordi hun siger, at den er bare klasse, hvis hun husker at putte den i. Hvis hun husker at putte... Hvad mener hun med det? Det ved jeg ikke, men det har hun åbenbart glemt i farten. Så det her, det er pakken, og jeg flår lige det her gaffeltape af her, hun har valgt at bruge. Og det gaffeltape strips, så kommer man altså langt. Så er det sagt. Godt. Lad os se, hvad der er her i. Vi aner det ikke. Vi er meget spændt på det. Okay, men det er ikke lige det. Det. I gang imellem, så lukker voksne noget ud, fordi de vil være trætte af at levere ønsker til børn, og i et eller andet tidspunkt, så har jeg nok sagt et eller andet åndssvagt til hende, og det er blandt far, hvad ønsker du dig i første skab? Det ved jeg ikke. En dildo. Og det er en vibrator. Og det er en vibrator, hun i kø... Nej, min datter, hun sidder lige her omme bagved, uden for kameraet. Jeg spurgte, om hun vil have en stol, og så sidde her ved siden af, men det havde hun ikke have lyst til. Men det er simpelthen en lyserød... Hun købte lysrød, halvgennemsigtig dildo. Respekt, mand. Det havde jeg ikke set komme. Det må jeg aldrig tilstå. Jeg havde regnet med... Så nu skal den bare teste. Nu skal jeg bare... Buff! Nå, men det er simpelthen min første skæve fra min datter. Åh, hvor dejligt. Jeg blev hvad? Jeg blev 42, og så fik jeg en dildo i første skæve. Nå, jamen, hvad skal jeg stille op med den? Det ved jeg ikke. Sæt den på eBay? Ja, yeah. Nej, det ved jeg ikke. Den ryger ind i skabet. Der kommer nok en eller anden partner en eller anden dag, der skal have noget selv for noget. Jeg ved det ikke. Det kan godt være, at min datter, hun kan få brugt den, når hun bliver ældre. Vi ved ingenting. Nå, det har du ikke lige tænkt over. Hvad stod vi? Hun sidder sådan her om bagved. Så, yep. Jeg havde ikke regnet med, at min datter, hun gav mig sådan noget. Men det har hun altså gjort. Og den er simpelthen fra Sinful... Nå? Du kan også få håndjern derinde. Bedre sex med sexlegetøj. Jamen, det kræver lidt, at man har en partner til at dyrke sex. Så... Nå. Jamen, det var en lidt special udgave her fra den danske brumbas. Den her jeg ikke set komme. Jeg ved ikke lige, hvor god en idé det er at lægge det op, men... Med det. Jeg synes, det er mega modigt gjort, Stumme. Det synes jeg faktisk, det er gjort. Har du fået Carsten til at hjælpe dig? Nå, det var et ja, det har jeg. Jeg har fået Carsten til at hjælpe mig. Hvordan havde Carsten det med det? Jeg var bare lidt grædende. Nu skal vi lige huske at købe den dildo. Og folk omkring, de stod bare sådan. Nej, hvor fedt. Nå, jamen, min datters bonusfar, stedfar, Karsten, som han hedder,
har åbenbart assisteret min datter på det her indkøb. Hvilket kan man sige, er det betryggende? Jeg ved det ikke, at de lige fremrotter sig sammen og begynder at give folk dille. Bare vent på næste år. Næste år, der får jeg bare mod. Så bruger jeg den som slå værktøj, det er helt sikkert. I skal lige have nogle nutter med en hund, Kirsten. Dillo. Hvad? Dillo, Kirsten. Dillo, Kirsten. Der var jo gang, der var faktisk engang en på tv, der hed Dildo Jill. Og det var inden fra Big Brother-huset over i København. De måtte tage 10 ting med ind, og en af dem, det var en dildo, hun havde taget med ind. Og dermed så blev hun kaldt Dildo Jill, fordi hun havde taget det med ind. Hun skulle saftsuse, men godt lige have lov at hygge sig derinde. Jeg kan godt kisse. Nå nej, det kan du ikke huske. Du har slet ikke været i live så længe. Så du kan huske noget? Nej. Men Kirsten, min datter, hun har flyttet sig herunder. Der var den. Det er min barn. Gavegiveren. Yes. Hun spurgte, er det den mest chokkede gave, du har fået? Det må jeg nok sige ja til. Hun spurgte, er det den... har du nogen forventning om, hvad det var? Nej, jeg har på ingen måde forventet, at det var det, jeg har fået min datter. Så det var en stor chokoplevelse. Står man fandme godt. Ja, det forstår man udmærket godt. Det er ikke lige hver dag, man forventer at få en en lyserød tingest. Jeg kan huske... Jeg kan huske på et tidspunkt til en anden fødselsdag, jeg tror, han var 25 eller sådan et eller andet, og der var nogle piger, der syntes, det var mega sjovt, så de havde været ude og ordset sammen, og så investere i en ordentlig dildo til ham. Det var sådan en ordentlig krabatklippert, som de så gav ham i fødselsdagsgave. Og han blev også helt ryd i ansigtet, da han stod og pakket den op. Også selvom det bare var venner. Det er noget, der kommer bag på en, når det er det, man åbner pakken. Og der forventer man måske en lysestage, måske en lampe, et eller andet, når den er aflangt på den måde. Den her, det kan jo være hvad som helst. Ikke? Altså, den her kasse her kan jo ligesom være... Ja, det kan være hvad som helst. Ikke? Så, men der står til far fra Emma/Stumbi og elsker dig. Ja, det skal jeg lige love for dig. Med den største kærlighed. Med den største 15 cm kærlighed lige om mosten. Det er for fanden. Hvad vil man sige til mig? Du har ikke testet den, vel? Den stod jeg hele tiden inde på mit værelse. Nej, Karsten. Så, yes. Nå, det var bare lige det, jeg vil lige vise jer noget hund, sådan, så jeg ligesom har fået bare noget fornuftigt ud af den video her. Det er en træt wuff. Det er en træt wuff, åbenbart. Men hun har også været ude i haven, lige taget en håndfuld godbid, og så lige smidt ud i haven til hende. Yes. Jeg ved ikke, om det er vigtig viden eller ligegyldig info, men nu har du fået det. Godt. Jeg har lukket den tidligere, så nu smider jeg bare lige kapslen på igen, og så siger jeg toodaloo. Toodaloo og rock on. Så min der, hun siger rock on. Rock on. Ja, det er lige det der med, hun kigger over på skærmen for at se sin finger. Ja, jeg var den borte i. Så hun er uden for kameraet for at vise jer rock on op mod skærmen. Det er jo ikke en mobiltelefon, barn. Den må vi vist lige censurere, den der. Ja, jeg ved ikke, om jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede ind, men det her er jo i hvert fald en dansk brumbasse i en særudgave. Voksen legetøj. Nå, jamen, mit navn er Brian. Tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. For fanden bare. Du var helt rød. Det er sgu da klart. Jeg er ikke regnet med at få sådan noget her. Er der for helvede, mand.